Hej og velkommen til ugens fugl. I dag er vi taget ud i en kolonihave, fordi netop haver er et af de mange steder, hvor du kan møde ugens fugl. Men først skal vi til Japan. For ifølge Japans oprindelige befolkning, ainuerne, så blev ugens fugl faktisk sendt til jorden af selveste Gud. Jorden var dækket af vand, men ugens fugl slog på vandet med sin hale og skabte tør landjord, hvorfra livet på jorden kunne opstå. Og selvom den her japanske skabelsesmyte er næsten 1000 år gammel, så kan man faktisk stadig opleve ugens fugl gå rundt og slå på jorden med sin hale. Det er nemlig vipstjerten, der er tale om. Stjert er et gammelt navn for hale, og da vipstjerten jo netop går rundt og vipper med halen hele tiden, må navnet siges at være meget passende. Vipstjerten er en ret almindelig yngle- og trækfugl i Danmark, og den findes faktisk også over hele Europa, det meste af Asien, i Marokkos bjerge, i det sydøstlige Grønland og i det vestlige Alaska. Den danske bestand er blevet mere end fordoblet fra 1970'erne frem til ca. 1990, og i dag er bestanden stabil. Vi har et sted mellem 100 og 150.000 ynglende vipstjerter i Danmark om året. Vipstjerten er monogam. Den yngler 2 gange om året, og så er hannen og hunnen fælles om både udrugning og opfostring af ungerne. Hannen kan være ret aggressiv i sit forsvar af yngleterritoriet, og kan endda finde på at angribe sit eget spejlbillede. Her kan man for eksempel se, hvordan 2 gule vipstjerter har set sig godt sure på 2 sidespejle. Uden for yngletiden kan vipstjerter dog godt finde på at samles i store flokke på fælles overnatningssteder, da den slags kollektiv overnatning giver god beskyttelse fra rovfugle. I lufthavnen Heathrow uden for London i England kan man også opleve vipstjerter i store flokke i træerne. Her nyder vipstjerten nemlig både godt af lufthavnens varme og læ, samt det faktum, at der er lys på dem døgnet rundt, hvilket gør det endnu sværere for rovfugle at snige sig ind på dem. Og hvordan lyder vipstjerten så? Jo, dens kald består af en række enkelte, kvidrende toner, og det lyder cirka sådan her. Det var alt for ugens fugl i denne omgang. Til sidst skal vi dog lige huske at nævne, at vipstjerten også er Letlands nationalfugl. Vi ses i næste uge.